mand. Har du været ude i det her ude? Ja. Vi skal op sammen. Yes. Stefan. Og det er jog på den bjælke dernede. Og helt derovre til. Prøv lige at åbne ud til gaden. Jamen, tager lige udenfor her. Gå lidt længere ud. Se det deroppe her. Skal du lige låse ind? Er der ikke noget lys her? Kan man tænde over på den der, eller er det bare en stikker? Det er stik. Den er jo i midten. Det er ventilation, det er også på det.
Ja. Skal lige... Har du åbnet den der? Er den åben? Ja. Men har du ikke nøglen, så vi kan låse den bagefter eller noget? Men jeg kommer indenfor. Tænd lyset. Yes. Prøv at åbne de to der. Og det andet der. Yes. Ned igennem og se her. Hernede. Nej, det, er ikke, det tror jeg ikke rigtig er nogen. Jeg tror sgu det er det. Det her, fordi nu skal de... Fordi det her, det sker tit. Jeg ved ikke, om du kan se. Jo, det ved jeg godt, at det gør. Jeg har jo nede før. Jamen, hvornår? For det må være flere år Det siden. ligger 3 år tilbage. 3 år tilbage. Ja. Men, altså, hvad fanden? Hvad kan vi... Altså, det er jo ikke... Altså, vi mister jo kunder hver gang. Ja. Altså, så skal de jo ikke bruge toilettet eller Nej, noget som helst. nej. Men det er dig, der ejer bygningen. Nej, Nej. Men så står fat i ham. For så må han have forløst det problem her. ja. Men Det er hans. hvor kommer vandet? Det kommer op af toiletterne. Ja. Og så kommer det også op et sted herinde, vel? Jamen altså, hvis der er afløb, så kan jeg få dem op af det afløb herinde. Og det aner jeg ikke om. Det jeg mener ikke, der er afløb. Der er ikke afløb herinde. Det mener jeg ikke, det er. Fordi jeg mener kun, der var afløb ind på lokummerne i den anden Ja, ende. jamen, det er det også. Jamen, vil jeg sige, har du gjort rent herhen, altså? Siden du har lavet det nummer her? Ja, ja. Altså, Det har du. Det er i orden. det er i orden på den anden side der. Nå. Nu. Ja. Eller, det er jo ikke i orden, fordi det sker jo hele tiden, men altså... Ja, ja. Men du kan godt se, at det kan da sagtens suge det vand her og gøre rimelig rent, ikke også? Men du skal til at fjerne alt det her, ikke også? Det tager sat med lang tid så. For at få alt det her fjernet. For at gå rent under det her. Kan du se det? Jo, det kan jeg godt se. Ja. Men, Det er bare, hvad du forlanger, fordi altså, hvis du lader det hele gå rent, jamen, så må vi i gang med det.
Så skal jeg flytte hele lort rundt. Det bliver jeg nødt til. Jo, men jeg vil jo gerne, altså det skal jo være sådan, at det ikke, du ved, om et par dage så begynder det jo at lugte. Ja, Altså hvis der er fugt nogle steder. Ja. Det er også korrekt. Ja. Men, jamen, det er jo ikke, altså, nu det en står det også Ja, der er vand overalt. over hele lån. Ja, det ved jeg ikke. Nu er det jo sunket lidt, men jeg ved ikke. Ja. Der har vel været en... Jamen, jeg ved ikke, hvad der har været. Der har vel været en 5 cm eller sådan noget, da det var på det højeste. Ja. Jamen, der er ikke er ved at rokere rundt med hele lån. Det der er jo ikke andet, hvad? Nej. Det er jo ikke. Men kan du kan ikke se, hvor vandet kommer ind henne? Nej, det kan jeg sgu ikke. Fordi jeg så... Der er ikke afløb herinde. Der- Det er næsten 100%. Altså, hvis der er fald derhenfra, så vil vandet jo trække herhen af. Og det tror jeg, det er. Fordi det ser ud til, at det her det er lavere end det derinde der. Jo, men det er ikke kommet den vej fra, den her Det er gang. ikke. Nej. Nå. Det er Jamen, det så ikke. har jeg en mulighed. Der, så kan jeg komme ud på den lyskast derude. Eller så er grundvand. En af delene. Hvad siger du, en lyskast derude? Derude. Ved du, hvad det er? Du prøv at gå og kigge. Altså ned fra den der? Ja, det kan jeg i realiteten godt. Hvis det pisser så meget vand, så kan jeg jo rende ind i det vindue der for eksempel. Så er det fordi, at det her vand står så højt, og så løber det derover, Det er ikke utænkeligt. og så ind igennem vinduet. Det kan jeg i realiteten godt. Men Så uden, kan man vel se ned i... Så vil man vel... Der er bare ikke løbet vand igennem her, for der er jo edderkopspind og sådan noget. Jamen, så er jeg ikke. Så er jeg ikke der. Nej. Nej, det er jeg ikke. Så er det grundvandet. Her, der er vand. Prøv at se her. Men det er kloakvand. Det kan jeg lugte. For overfladevand, det lugter ikke så. Så det er kloakvand der. Det tror jeg det. Ja, det lugter i hvert fald sådan. Det er jo ikke særlig godt i en restaurant, det her. Men, hvad hedder det? Her, der er vådt sådan. Jamen, det kan jeg godt trække igennem sokken. Det kan jeg godt. Men altså, det er altså udlejers problem, det her. Jeg ved godt, det er dig, der har problemer nu. Ja, men om Det er han... det også. Det er jeg godt klar over. Ja, men... Men alt det der er kaput herinde, ikke? Men det er Nykredit, der har ringet til dig, så? Ja. Så det er ikke udlejer? Nej. Men, altså, så skal du vel melde til Nykredit nu? Ja, altså, du ved ikke, hvad forsikring du har på løsøren. Jamen, det er jo hans. Det går ind under jo. Nej, løsøren, det er den egen forsikring, der dækker der. Altså, jo, men det er som... Jamen, det her er godt. Ja, Så nu her, det her, der er beskattet, ikke godt? Det er jo din forsikring, for det er jo dit. ja. Bygningen, det er ham. Det er Ja. en forsikring. Og bygningen, det er det, jeg skal i gang med nu. Ja. Men min advokat siger, at det er ham, altså, vi skal bare sende regningerne og sådan noget, så det er ham, der skal tage sig af det her. Det er jo anden gang, det sker. Nå, jamen altså, Det- men- det er jo det. Nej, Men nej. jeg kan kun sige, at Men- hvad der er normalt, Ja. det er, at bygningen, Ja, det er en forsikring. ja, Dig som lejer, det du har Ja. sat herind, Ja. det har du selv forsikret Ja. på din løsøforsikring, din indbrudsforsikring, Ja. ikke også? Ja. Dit varelager, alt det Ja. der. Det er dig selv, der står for Ja. det. Det er ikke udlejer, nej. der skal det. De der to ting, de er adskilt fra hinanden. Ja. Totalt. Ja, Ikke også? men når du så kommer tilbage i dag, siger du så til Nykredit, jamen det her vil blive ved med at ske, indtil udlejer han får styr på Jamen det kan jeg jo sagtens. soklen? Eller hvad det er? Altså, Jamen jeg kan jo ikke fortælle, hvor det kommer. Det kan komme fra rør. En gennemføring af rør, der render ud i soklen, og går der op til overfladen. Det er umuligt at sige. Før at... fordi så... det var fordi, der hvor det regnede helt vildt, der var, men jeg ved godt, du ikke er ekspert i, men der var også vådt herude. Altså, jeg tror det kommer ind derover. Jamen, det kan jeg sagtens. Fordi det er altså, hvis
Altså, de her gamle bygninger, de er jo ikke dræner omkring Nej, sokken, vel? Det vil så sige, når, at det ikke kan tage mere vand fra, så render det ind igennem bygningen. Ja. Igennem sokken. Ja. Det har jeg set flere gange, Ja. at det kommer det. Men altså, man kan jo ikke sige noget, at, uden at man har beviser. Nej. Vel? Det er det, jeg er frem til. Ja. Men alt det her, ikke også? Det er noget. Hvad er her i? Der er nudler. Der er noget der. Du har ikke sådan et sted, hvor jeg kan sætte hen. Alle de ting, der er ikke fejl noget. For alt det nede i bunden, det er jo ikke noget, vi skal have til at stå inde i det rum her. For så bliver jo ikke lukket. Ja. Kan jeg stille det der ud så? I går? Du må gerne sætte det ud i gården og derinde i de de ting rum der, der. der kan Ja. putte der. Men altså, det er Aalborg Midtby, der er ikke særlig meget plads. Nej, Altså, vi har kun det plads der, og så ud i gården. Ja. Men det blev jeg jo nødt til. Ja. At tage det nederste ting der. Ja. Og smide derud. Ja. Ikke også? Ja, men jeg kan lige så godt komme i gang. Men det er bare noget. Hvor lang tid tager det sådan noget cirka? Det tager vel mange timer, godt ikke? Eller Hvad hvad? jeg laver? Ja. Nej, det tager for 4 timer. Ja, okay. Men kan vi så ikke bare, når du kan se, der er ved at være en halv time tilbage, så lige ringe igen? Jo. Så vi kommer Ja, tilbage. for nu så jeg alt det vand her, ikke Ja. også? Og så flytter hele pisse og går ind, ikke Ja. også? Så kommer det til at dufte ordentligt herinde. Ikke? Ja. Men det vil sige, at jeg skal helt det, jeg sagde, det holder jeg helt heroppe, så skal jeg helt lort lidt der, ikke? Jamen altså,